Vi starter lige med en lille forspil, sådan for ligesom at komme i gang. Det skal man altid huske at gøre noget ud af, ja. Ja, sådan en lille variation en gang imellem. Ja, der var den igen. Se, det hele det startede, der tager ungskue i Herning i 79. Ja, det har jeg gjort som anden år i træk, men det vil jo nok give lidt mand uas. Men siger aftagen op for at kigge en sæd til min gamle traktor. Jeg havde en del bøvl med min ryg. Ja, det sagde min kiropraktor. Men så gik jeg rundt og udstillede derop sådan lidt frem og tilbage. Og så lige pludselig så havnede jeg foran sådan en stand, hvor de solgte kaffe og kage. Og der gik hun så Gudrun og serveret med blomster i hår. Og det gjorde hun så godt, at vi blev givet, og hun flyttede med ud og går. Gudrun. Men det gik hverken værre eller bag, end at der går den røv-auktion. Men nu der sådan rimelig heldig, for jeg fik arbejde lige over maskinstationen. Og Gudrun, ja, det er jo som nok godt nok, hun fik arbejde nede i Brugs. Og da så ude i de hans død skulle flytte, så kunne vi jo overtage hans hus. Og så fik vi hund. Nå, men så den anden dag her, der kommer så hjem sådan hen ad 5. Så kan jeg da godt sige til dør til soveværelse, den står sådan lidt og klem. Og jeg tænker, nå ja, hvad? Den er vel sprungen op. Og så gik jeg ud i køkken for at tage mig en kop kaffe. Nå, men så bedst som jeg sidder der, så kommer Gudrun lige pludselig ind af døren. Og hun så egentlig ud i hende hur, som om hun aldrig nogensinde havde shit med før. Så sagde hun, hvad, skulle du ikke først må komme hjem med klokken 10? Så jo, men der var ikke mere ammoniak, så vi tager lidt tidligere fri. Du har vel en cigaret, så hun så. Jamen så jeg tror lige, jeg lægger mig ind og tager mig en bedre lure. Så sagde hun, nej, tager du da hellere hund og god det en bedre tur. Jeg gik nødvendigvis ind i soveværelset, så lå der sådan en VVS-mand i min seng. Og jeg tænkte, det var sgu da godt nok mærkeligt. Jamen, der skulle han over rør alene ind. Så lige da han så mig, så sprang han ud af sengen og begyndte at slå løs over radiator. Så lå han med røv lige i vej og påstod, at der var noget galt med mit termostat, dog. Ja, når der heller er en bøvl ud af det centrale varme.